Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag der har jeg de her mennesker med. Hun hedder Isabella, I har aldrig set den kun i nogle vlogs. Og så er der Fiona. Men i hvert fald, i dag der skal vi selvfølgelig også sådan en, hvem kender her bedst versus Isabella og Fiona. Fordi vi engang havde sådan en 4 kløver, ja, med en anden sådan, vi ikke rigtig snakker med mere. Men i hvert fald, jeg ville være mærkeligt, hvis hun så den her video. Det er faktisk virkelig akavet. Hej! Hej! Hej personen, der engang har været med i vores gruppe. Men i hvert fald, jeg har skrevet 8 sådan der ting ned. Og jeg ved, at jeg har fortalt jer det begge to på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke helt, om det så var i tiden du startede eller sådan et eller andet. Fordi jeg har altid ikke kunne lide Isabella, som hun startede. Eller det var hun startede først, og så var I altid sådan skændes, og så jeg havde Isabella. Og så nu er vi sådan okay igen, ikke også? Husk på, fordi vi kan jo... Ja. Okay, I skal lige have sådan nogle seje lyde sådan... Buzzers! Jeg er klar. Okay, Buster. Okay, det første det er simpelthen... Hvilke år flyttede jeg til Jylland? Buster! Det var, ja. Det var i år 2009. Nej. Buster! Nej, det Men okay, men Må må man jeg gerne gætte? sige, det var i 2. klasse, og vi gik i 2. klasse, så var vi sådan... Og 2008 så. Ja. var det i 8? Jeg flyttede, jeg var væk, jeg tog afsted. Men vi startede da i 7. Vi startede i 0. klasse i 7. Ja. 7-8 gik vi i 0. klasse. Så gik vi i 2. klasse. Var det så 9? Det var i Det er 2009. fordi, jeg var i Disneyland i 2008. Ja. Nå. Det Det er point til Fiona. Credit for. Og hvilket år kom jeg så tilbage? Buster! Det gjorde du i 11. Jeg kom faktisk tilbage i 10. Ja, okay. Ej. Så noget jeg kan gætte. Nå nej. Ja, det er Okay, så får jeg et point. Nej, du gør ej. Ingen af point. Det er ikke der Jeg skal ikke være præcis svaret på nu af yes. Så næste det er simpelthen, det er et lidt sådan der præcisions, eller bare det, som ligesom kommer tættest på. Okay. Og det er simpelthen, hvor mange abonnenter jeg har lige nu i det her øjeblik. Klar. Ja. Du har 1368. Buster? Okay, men så jeg skal komme... Du sagde 1368. Ja, det blev jeg i tvivl. Så siger jeg 1377. Lige nu har jeg 1368. Ja, så det næste, det er sådan lidt make-up relateret, og det er simpelthen, hvad mit yndlings make-up mærke er. Klar. Ja. Det er, hvad hvis du har flere? Jeg har 2. NYX, Ja. MAC og Kat Von D. Får hun flere Ja. gæt? Du har set alle livestreams. Får hun ikke kun et gæt? Point til Fiona er det. Nej. Hvornår det var, jeg begyndte at gå med farvet bryn? Klar. Det var i start juni 2016, undskyld. Fordi jeg kan huske den dag, det var til madskoledag. Madskoledag? Ja. Det er rigtigt. Ej, du er alt for hurtig. Hvor lang tid jeg har været på YouTube? Klar. Buster! Du har været på YouTube i 9 måneder. Okay, du havde begyndt før du fik farvebryn, så du ved, du begyndte før juni. Og juni er rigtig mange måneder væk, og jeg siger bare 10,5 måneder. 9 måneder. Og det var simpelthen, hvem jeg var fan af inden Katy Perry. Klar. Både Taylor Swift og Tim Rowley. Det var mest Tim Rowley. Ja, på den måde. Okay. Tim Rowley. Fordi jeg blev først med Taylor Swift. Ja. Nu havde du Og vi Taylor... skal sikkert snart næste uge. Anders, nu havde du Taylor Swift for et point for det. Ja, nej. Jeg tror godt, at I begge to faktisk ved det rigtig godt. Og jeg håber virkelig, at I hun svarer lidt hurtigere, så kan man ikke få alle pointene. Jeg er så ikke sikker på det, for det er et ret nemt spørgsmål. Og det er simpelthen, hvad min fars navn er. Buster! Han hedder Kim. Ja, Isabella! Jeg var mindre, Ja. ikke også? Der havde jeg problemer et sted på mit ansigt. Nej, det kan man ikke sige. Altså, var det med din næse? Nej. Nå. Der havde jeg problemer et sted, hvor jeg var ved at blive døv på mit ene øre. Hvad? Vidste I ikke det? What? Hold kæft. Var det højre eller venstre? Buster! Højre. Peter tror siger jeg så sjovt nok. Jeg har ingen anelse. Det var højre. Bonuspoint til mig. Hvad var det? Det var sådan der i 1. klasse. Ja. Det er lige gået for mig. Ej, tunge. Det er lige gået for mig. Hej til. Au, au.
Så hvem konstaterer vi, der vandt? Det gjorde Isabella. Fiona Bjarne! Woo! Det tror jeg faktisk ikke, jeg Jeg tror faktisk, Så skal de falde om flere børn fra med. Nu kommer vi til det seriøse her. Fiona har en YouTube-kanal. Fiona har bare snart 3.000 abonnenter. det gør hun. Alle sammen. Jeg kan ikke tage det seriøst. Nu går I ind. Går I ind og skriver Fiona Alberte i søgefeltet. Går I ind på Fionas kanal og skriver og trykker subscribe. Eller abonner. Det er meget vigtigt det her. Hvis hun rammer 3.000, så laver hun en special, Ja. hvor I kan få lov til at skrive inde på hendes Instagram og inde på hendes Ellers så Snapchat hopper hun ud af et nogle vindue. forslag. Ja, hvis der kommer nok forslag med, at hun skal hoppe ud af et vindue, så hopper hun ud af et vindue. Og det bliver uden noget security. Ja. Og I må Splash. komme Hvor ind. er den YouTuber? Og I må lave deres og alt sådan Ja. forslag. Jeg tror lige, at I... Nå, okay, ja. Men i hvert fald. Så måske 3.000. Vi ses. Like, abonner og kommenter. Hvorfor sidder jeg ikke med de her? Du kan godt lide dem. Og så ses vi lige bare i min næste video. Hej hej. Så gør man sådan noget. Hej hej. Yeah, hej. Sådan rigtig akavet. Hej hej.